Dette program indeholder spoiler til Martin Nation. Mit navn det er Jakob Jonassen, og jeg er en tidligere stofmisbruger. My name is Jonas Jacobsen. Mit navn, det er Festlige Frede, og jeg elsker at feste. Nå. Ja, hvad var det hårdeste ved den her overlevelsestur, I var ude på? Altså, personligt, det hårdeste for mig var jo at løbe tør for min medicin. Så jeg var jo nødt til at gå på rehab. Og det har jo fuldstændig ændret mig som person. Det hårdeste ved min tur var, that I didn't have any more cigarettes. Det hårdeste ved min tur, det var, at jeg ikke festede hårdt nok. Jeg har drukket så meget alkohol, at jeg har ændret race. Jeg har drukket for mange fireballs shots, så derfor så er mit hår blevet rødt. Det er altså også tragisk. Ja. Det må man indrømme. I feel so sorry for you, my Jeg friend. har også mistet min Jeg er sjæl. godt nok glad for, at jeg ikke skulle gå gennem det samme, som du skal. Ja. Hvad skete der egentlig med din hånd? Jamen, det var en kannibal. Efter showet var afsluttet, så løb han lige hen til mig, og så nappede han min hånd. Nå ja, der er i et af de sidste episoder. Lige præcis, ja. Det var det nederen. Det var sådan en halv en. Ja, jeg troede jo, vi var alene derude, men det var Ja, det var vi desværre ikke. Nej, desværre. I hope you are right. Desværre. Gad du gerne være sammen med dem? Nej, Er du sikker? I misforstod mig all. I am so sorry. Det er okay, Jacob. Ja, okay. Jonas Jacobsen. Og hvordan har I så ændret jer sådan mentalt efter den her oplevelse? Og fysisk? Hvad er det som sket med jer, efter I har oplevet alle de her vilde sager? Jeg føler simpelthen, at jeg har udviklet mig som person. Jeg føler tilbage i tiden, der var jeg en meget vild person. Jeg opførte mig på impuls, men nu er jeg sådan faldet lidt mere til ro. Jeg begyndte not to smoke anymore, y'all, because I felt I needed to use cannabis instead, because it pains me to see what happened on the tour, y'all. Ja. Jamen, jeg er stadig i gang med at feste en hel del. Jeg har ikke rigtig ændret mig så meget på det punkt, men jeg vil dog sige, at jeg er blevet meget mere respektfuld over for livet, og at jeg nok burde lade være med at feste så hårdt, som jeg nu gør. Ja, tragisk. Har I nogle gode råd til de lyttere, der er på den podcast, til hvis det er, at de selv kommer ud og skal overleve i vildmarken? Lær at tilberede et menneske. Det kan vare der i rigtig lang tid. You know, y'all, what I'm saying? That man skulle tage noget stærkere narkotika med to survive the tour, because my cigarettes was not enough. Not my monster cigarettes. Jamen, jeg synes, man burde nok tage noget lidt mindre skrigende tøj på, fordi ellers så bliver man fanget af kannibalerne. Ja, det er en god pointe. Ja. Det er endnu et godt tip, sådan pas på kannibalerne. Hvordan går det med din OnlyFans? Jamen, det går meget fint. Jeg tjener en masse penge på det, efter at episoderne de kom på live tv der. Nå ja, Så det er jo blevet meget berømt. det er jo nemlig... Det er selvfølgelig rigtigt. Der er masser af penge i, og de penge bruger jeg selvfølgelig på at feste og sådan noget, ikke? Ja, og drikke en masse alkohol. Jeg så faktisk en fan, der har fået sådan en tatovering af sådan din hånd. Ja, men jeg har siddet sådan en fan meetup og tegnet en outline af min hånd, så det er sådan. It's a very inspirational story, you know. Ja, det må man sige. Det her det er en historie, der bliver fortalt i flere generationer i fremtiden, må man sige. Det er det. Der var 4 af jer til at starte med.
hvad synes I har ændret sig, efter I kun er 3? Jamen, jeg synes godt nok, at han var lidt en taber. Det var fandme godt, vi dræbte ham. You know what I'm saying? I think you're right, you know. Men det var det hele værd. Ja, altså. Os 3, der overlever mod ham, der bliver spist. Det er sådan. Ja. Så vores liv er nok noget mere værd. Ja, det er ingenting. Kan I beskrive sådan følelsen efter at have spist menneskekød? Jeg var meget mæt og glad. Jeg havde været rimelig sulten op til det. Vi havde ikke rigtig fået sådan super meget mad. Fordi vi havde allerede skudt alle køerne og fisket alle fiskene op, så det var jo ikke sådan rigtig så meget tilbage at spise. Nej. Ja. You know what I'm saying? That well, no. Når man startede ham på bålet, der kunne jeg godt lide røgen, der kom op. Det duftede godt, eller hvad? Ja, selvom jeg ikke har flere cigaretter tilbage. Forståeligt. Så du indåndede? Ja, men jeg kan virkelig relatere til sådan de der withdrawals, du ved. Når det er, man sådan ligesom stopper på en afhængighed, altså hver gang man kigger på noget, sådan, hver gang jeg var nede på stranden, så jeg også bare min medicin. Og jeg prøvede faktisk også, men Sandkornet. Ja, det havde ikke samme effekt. Desværre. Okay, so sorry, you know what I'm saying? Nogle gange så er livet hårdt, og man skal bare skubbe igennem det. Ja. Meget inspirerende. Tak. Så lidt. Efter jeres hårde oplevelse, kunne I så forudse, at I gør det her igen og kommer tilbage i sæson 2? Jeg skal have en del flere penge, hvis jeg skal gå igennem det her. Det kan jeg allerede godt sige. Jeg skal have en del narkotika, en del flere penge også. Det vil jeg give ham ret i. Mm-hmm. Jeg tror gerne, jeg vil være med, bare fordi at oplevelsen var en helt, du ved, en meget befriende oplevelse. Altså jeg fik lov til at være mig selv i et environment, jeg ikke har været i før og sådan noget. Og det var ret interessant at være med i. Ja. Jeg synes, det var en helt øjenåbner for what is going to happen next time. Ja, men her er det rigtige spørgsmål egentlig. Hvad har vi tænkt at bruge vores vinderpenge på? Vi har jo vundet 1 million danske kroner. Ja. That's actually a good question, Joel. I think I'm all gonna be using on strippers Okay. and narcotics and cigarettes. Ja, men jeg kommer nok til at bruge det på alkohol og byture og sådan noget. Mm-hmm. Jeg tror, jeg donerer til de sultne børn i Afrika. Hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi prøv at tænke på, de sultne børn i Afrika, de er med i Martin Nation hver dag. Hvis man tænker over det. Og vi var ikke så lang tid derude i vildmarken. Men prøv at tænke på dem børn i Afrika. De lever der jo hele tiden. De er nødt til at spise folk dagligt. Ja. Det er rigtigt. Mm-hmm. Har jeg også set de der billeder af alle de der børn derude i Afrika, hvor han sidder i et lille barn helt tynd, og så sidder der sådan en fugl, der venter på, at han dør, så han kan spise ham. Det er et meget tragisk billede. Ja. Det må man jo sige. Vi havde jo faktisk oplevelser på vores tur, der mindte mig om det. Ja, det havde vi nemlig. Hvor vi ligesom var døende sultne. Yes, but we got through it all together, you know what? Teamwork makes the dream work. Yes, it does. Am I right? Yes, my friends. You know what I'm saying? Yes. Yep. Vil I foreslå til dem, som ser med, at de selv tager ud og prøver at overleve ude i naturen? Altså, det er jo meget svært og hårdt, for både fysisk og mentalt, men vildmarken er et godt sted for at udvikle dig som et menneske og ligesom finde dig selv. Man kommer helt klart ud på den anden side som en bedre person. Man bliver helt stærkere som person. Det gør man nemlig. Synes I, at det er vigtigere at arbejde sammen eller kæmpe mod hinanden? Det kommer stærkt an på, hvem vi snakker om. Fordi at, altså, jer to, I
jeg tror efter den her serie, så har jeg fået mine livslange venner. Men har ham den sidste beholdet, han har mig sgu ikke så meget for. Nej. Det vil jeg gætte fuldstændig ret i. Nu er han jo også væk, så det er jo fint. Ja, heldigvis. Er grunden til, at I har noget imod ham, at han ikke havde et stofmisbrug? Ja, delvist. Altså, man kan jo ikke være en del af de seje drenge. Det kan ikke relatere. Nej, tage et eller andet form for tilskud. Ja, det er bare medicin. Jamen altså sådan noget som min medicin og dit nikotinforbrug, narkotika og dit alkohol, altså det er jo egentlig sådan en opgradering til hvordan det standard menneske er. Altså det er jo, vi fører os selv op på et helt nyt niveau, som man bare ikke kan opnå, hvis man ikke tager noget. Man bliver en bedre person, man bliver stærkere og hurtigere. Ja. Everything you know what I'm saying? Lige præcis. Var det bare det? Så vi har stadig ham som døde med. Vi lige klipper over til ham nu her og viser, hvad han synes om. Så vi klipper over. Ja. Han ser sgu ikke for godt ud. Nej, han er godt nok blevet lidt tyndere, end jeg husker. Ja, den gør nok det plejer. Ja. Men altså, det ser ud til, at han får drukket sin mælk, altså hans kalk, den er sgu i orden. Fejler ikke noget. Nej. Han mangler bare lidt af sin krop, synes jeg. Ja. Men er mere ja. Han kunne godt begynde at træne. Godt. Ja. Har I mere at sige til seerne derude? Nogle fif? Nogle ting? Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I har fulgt med i Martination Nation. I har simpelthen gjort vores drømme til en realitet, og det er vi virkelig taknemmelige for. Ja, tak også mange gange for at støtte mit forbrug. Ja. Meget glad for, at I har set med. Det har ændret vores liv til det bedre. Fuldstændig. Ja. Cut! Og jeg fik et anfald, da jeg skulle prøve at finde på at sige noget. Hvis du ønsker mere content fra Martin Nation, husk at like og subscribe. Eventuelt lægge en kommentar.